Kevin Larsen, en rodet kamp, men vild afslutning, den er i med at tabe. Hvad tænker du om det? Jeg synes, vi spiller en god anden halvleg. Vi kommer godt fra start, men så igen til sidst, vi laver nogle små fejl. Jeg brænder for mange straffe, så jeg synes, vi spiller en god kamp. Men det meste af det her nederlag skulle nok ligge på min skulder, på grund af at brænde 4-5 straffe i 4 kvarter, som ikke burde ske. Hvad tror du grunden er til, at det bliver en lidt rodet affære her? Er det på grund af, at man gerne lige vil afmærke sit territorie over for det andet tophold, som det ses som? Ej, jeg tror bare, det er nerve. Den største kamp, der er i Danmark, og måske var vi begge lidt for pumped up til at spille en kamp. Men i fjerde kvarter synes jeg, at begge hold spiller meget flot, og vi holdt nervene i ro. Altså, jeg synes, det var en meget god kamp. Hvordan føler du selv, du matcher op i forhold fysisk til, nu kommer, har du spillet i USA osv., og så kommer du tilbage til Danmark. Hvordan føler du selv, at du matcher op fysisk i sådan nogle kampe her? Jeg synes, jeg er den stærkeste i ligaen. Som vi kunne se, når jeg får den i pausen, det bliver nødt til at hjælpe, og så er der åbne skud til mine holdkammerater. Men igen, jeg skal bare ramme min straffe, så det er det eneste, der jeg virkelig tænker på lige nu. Hvad med de sidste træer der? Havde du bare planer om at sende den et sted, eller hvad tænkte du der? Jeg synes, jeg var åben. Jeg ramte en og var tæt på at ramme en anden en, og jeg skudt godt indtil videre i preseason, og sagde, bare lad den flyve, hvis den går i, går den i. Tak for det, Kim.